Hvor Prøv at se, jeg kan godt jeg skal bare trykke på mellemrum. Nej, det er helt old school. Der har været Ja, i gamle dage. den der Mythic der. Ja. Jeg spillede ikke dengang, men jeg har set den på YouTube. Nej, han er her, tror jeg. Åh, shit, der er der. Kom hjem. Jeg står lige på Big Shit, så det kan jeg ikke. Jeg lige optager mig. En teammate, ikke vigtigt. Nej. Jeg fik ham en spil, så det er meget. Ja, hvor du kommer Nej, til nu. det behøver du nok ikke, hvor du har det. Det er det også. Jeg har kun elsket den. Og så er der. Men jeg havde ikke godt. Hvor er der en? Nå. Den hvor åbner lige over. Det er jo helt sindssygt. De skal prøve det. Dem der spiller Fortnite skal prøve det her. Det er for Alle Fortnite. Ja. Og den her må gerne åbne start, fordi zonen kommer. Stormen hedder den. Ja, stormen. Kom der. Endelig jo. Det var en ære, jeg ikke kunne bruge til noget. Igen en ære, jeg ikke kunne bruge til noget. Igen en ære, jeg ikke kunne bruge til noget. Og jeg vil gerne have en shotgun, jeg kan gerne bruge til noget. Jeg vil også gerne have noget, jeg godt kan bruge til noget. Jeg har Ja, en egentlig grøn for- shotgun. Ja. Det vil jeg gerne. Skal vi prøve at se, om vi kan få de der sko til mig? Hvad for nogle sko? De der, du har. Ej, far. Der lå der nogen her. Lå der nogen dernede? Ja. Eller hvad? Ja. Der ligger nogen lige her. Det var min far, der lige kom. Undskyld. Ja. Undskyld. Okay. Nå, vi skal bare videre, tænker jeg. Ja. Nu har vi jo alle de ting, vi skal bruge. Nu skal vi bare vinde. Og man kan bare flyve, hvor vanvittigt. Man kan dreje, man kan... Der hvor man sprinter, så kan man endnu hurtigere. Jeg har low fuel. Så kan man... Der er lidt mere. Ej, det kan man godt. Det vidste jeg ikke engang, man kunne. Oj, nej. Ja, der viste også kan lide, hvor god man var. Ja. Ej, tror jeg kan. Nej, det har jeg ikke. Jeg tænker, at vi skal have medaljen, som vi har, så det er større chance for, at vi vinder. Prøv at se, hvor Kom, jeg har. flyver ikke. Det er meget lysende lærerne. Det er meget nemmere at flyve, end at flyve. Eller nej. Jeg kan bare flyve over alle ting. Jeg flyver hen på os. 17 tilbage i vores game. Jeg Håber, flyver vi hen vinder. på det. Jeg vil gerne have golden. Jeg vil gerne have med Det er gone. Seriøst, jeg tror, man kan flyve uendeligt. Nej, det kan man ikke. Du stopper, men du har jo et i det der. Jeg falder! Ja. Nu kommer stormen. Jeg tror, jeg mister damage nu. Det kan jeg ikke. Kom. Gjorde det? Ja. Ej, nu skal jeg. Og fejl her, skal du med? Det er dødsfald. Iron Man. Ja, vi siger stadig det samme. Okay, er du klar til at flyve derover? Du kan ikke flyve helt hen i deres hoveder. Jo. Du what the hell, jeg one-shot ham der. Det er stadig 190. Crack! En af dem. Crack. Nej, det der. Ja. Ej, hvorfor er det så skidt? Jeg skal ned have den der Mythic. Der er en her. Jeg fanger. Crack! Ham der, han er fuld.
Og nu er Bucky Sandy Shit, jeg skal lige hele medkit, for jeg er... Og nu kommer der en, på vej, jeg ved. Er du? Ja, jeg ved. Er du god? Ja. Nej, hvad? Jeg skal ikke komme op til. Men jeg kommer også ned. Der er stadig 2 nu. Død i! Nice, så kommer jeg op igen. Nu skal jeg lige. Jeg har medaljen. Oscar shotgun. Der kommer en bag mig. Bag mig? Der kommer en bag os, mener jeg. Shit, jeg troede det var dig. Han er der. No fight. Nej, også 2. Jeg slår mig. Jeg flyver bare det. Det kan jeg ikke, fordi jeg har ikke det. Nå, har du der et drop? Ja. Det er det der. Jeg har en bil. Hvorfor er den står og skyder op fra 3 af? Død! Nice. Skal vi ikke ind og have medaljen? Nej, jeg skal lige hen og se ham. Jeg har ingen match, jeg har ingenting med mig. Godt match. Jeg vil gerne have den. Så tager lige de her. Ja. Videre! Jeg skal lige poppe nogle minis. Nej, jeg vil gerne med! Nej, jeg flyver bare. Jamen, så langt kan jeg slet ikke flyve. Jo, jeg kan. Bare kom. Flyve er meget hurtigere. Selv det her. Og der var jeg jo holdt. Det var mig, der lige kom til at trykke på knap, så jeg bare. Videoen har varet 16 minutter indtil videre. Det er godt, gamet er godt, alt er skidt på. Gamet er virkelig godt. Alle er dårlige. Vi har overhovedet ikke været tæt på at dø. Lad os bare komme op på... Der er 2 eller noget. Medkit, det er der er en, der har det samme skridt som dig. Jeg prøver det. Hey, der er nogen derhen. Vi fejler. Direkte, vi lander her på bjerget, så har vi... Pas på, hvorfor de 3? Det er godt. Ja, det er godt. Der er også et fjern nu. Han er ikke, tror jeg. Det er det, ham der får 2 stadig. Nej, du har 6 HP. Jeg vil gerne... Er det også handsker, det der? Ja, det er handsker. Hvad er det, han har der? Den A, den kan jeg godt bruge den der. Perfect der. Ja, det er. Det er meget OT. Nu mangler vi bare det. Vi skal lige komme, jeg prøver. Du skal jo tage rigtig Iron Man. Jeg har bare poppen. Ja. Så tager det rigtig fint. Jeg tror, det er rigtigt. Ej, det ser fedt ud. Der kommer over. Du må ikke have mening. Jeg kan ikke skyde. Ret. Fuck. Shit. Jeg ved ikke lige, om du dør her, men... Crack den ind meget hårdt. Crack den på dig, 5 han kommer direkte ud på mig. Crack. Død. Lander på dig. Jamen, han er død, altså. Ja. 40. Han er 40 videre med Emil. Han er død nu. Nu fighter han. Ja, tak! Vi fik simpelthen klaret og vinde det her med vores rigtig så vi vil ikke rigtig sige tak fordi I så meget
video. Hej.